Så står jeg her med Lytka igen. Det er jo lige knap en uge siden, jeg optog en video sidst, hvor hun prøvede at få vand på sin krop for første gang. Og det var jo rimelig spændende for hende. Det var ikke sådan, at hun gik helt amok, men hun synes heller ikke, det var verdens sjoveste. I mellemtiden har jeg arbejdet lidt med det, og det er blevet meget bedre. Nu står hun, ja, som vi kan se, pænt stille. Næste skridt, det er jo så vandslangen. Fordi det vil jo være det allerfedeste, hvis hun kan stå pænt stille, når der kommer vand ud af vandslangen. Så i dag vil jeg prøve at putte vandslangen hen på hendes krop og se, hvordan hun har det med at snuse til den osv. Jeg har præsenteret den for hende en gang før. Og hvis det går godt og planmæssigt, så skal vi også prøve at putte lidt vand ud af vandslangen. Jeg vil starte, som man altid skal eller bør gøre, med noget velkendt. Altså det, som man øvede med succes sidste gang, man trænede. Og i det her tilfælde er det at tage vand på hendes krop fra vandflasken, fordi det gik rigtig godt sidst. Og det vil sige, at jeg er meget sikker på, at det bliver en succes denne her gang også. Og hesten får en god start, den får en godbid, og det er en god start på øvegangen her. Og så bagefter, så kan man så præsentere noget, som er lidt nyt og lidt spændende. Men det er godt at starte med noget sikkert, med noget genkendeligt for hesten først. Så jeg starter med vandflasken. Den har vi her. Det var ikke noget problem sidst. Nej, det er det heller ikke nu. Jeg har selvfølgelig mine godbidder i lommen, og de er parate. Nu står der ikke lige pænt stille. Smider bilen. Bagparten. Der er ingen problemer her. Og også ned ad bagbenene og ned ad halen, som ellers kan være et problem, fordi det kilder sådan. Det kilder sådan om på bagparten. Her kan I se. Det er intet problem. Den står så stille. Og jeg prøvede ovenikøbet også sidst at putte det i hovedet på hende. Og det havde hun heller ikke de store skrubler med. Det er altså virkelig godt klaret. Virkelig flot. Så det har hun ingen problemer med længere, det vand her. Så må vi se med vandslangen. Hvad siger du til den, ven? Er den spændende? Eller er den ikke så spændende? Dygtig. Det tager hun jo også meget stille og roligt. Hvordan med rundt om benene. Ligesom jeg talte om sidst, så er det det her med at holde det ubehagelige pres, indtil hesten står stille. I den her konkrete situation vil det sige at have vandslangen rundt om benet, indtil hun har det nede på jorden og står forholdsvis afslappet med det igen. Jeg prøver lige en gang til. Sådan. Fint. Ingen problemer her. Og der var allerede lidt vand i. Og det tager hun jo virkelig cool. Og endelig rose hende. Hun står jo pænt stille. Jeg prøver at putte den lidt hen på hendes ben og se, hvad hun siger til det. Igen et skridt ad gangen. Ja. Og så tager du ubehagelige væk, når hun står pænt stille. Okay. Ah, hun er skeptisk, det kan I godt se. Men hun klarer det godt. Det gør hun. Jeg prøver lige en gang ned på benene igen. Og husk også, som jeg nævnte i sidste videoer, præsentere det
det spændende, det farlige på begge sider. Altså på begge ben. Ja, det er virkelig flot. Jeg tror, vi kan kalde den her hest så godt som vandfast.